Hej alle sammen, og velkommen til endnu en ny video her på den her kanal. Vi kender aldrig, hvor vi er henne. Vi er i Legoland. Ja, simpelthen. Hvad skal vi? Hvad skal vi her i Legoland? Vi skal prøve nogle ting i dag. Ja, det skal vi. Vi skal være her i 24 timer. Vi har Ronny med. Vi har Benjamin med. Og så har vi Shadys med. Vi simpelthen samlet det hele squadet. Det vildeste gang. Ja, det vildeste, vildeste gang. Klokken er 9.59. Ja, klokken er 10. Challengen starter klokken 10, og vi står lige her. Vi skal ud, og så skal vi se os lidt omkring. Men inden challengen lige går 100% i gang, så vil jeg altså lige sige, at i hele oktober måned, så for hver subscriber vi får, der donerer 1 krone til Ukraines børn, der flygter fra deres land med deres familier. Det vil altså sige, at hvis du går ned og subscriber lige nu, så donerer du altså gratis 1 krone til Ukraine. Det var altså hele oktober måned, og hvis vi får over 10.000 subscribers i den her måned, så donerer jeg personligt selv ekstra 5.000 kroner. Så det vil faktisk sige 15.000 kroner. Det er rigtig, rigtig mange penge. Hvis du altså ikke har abonneret endnu, så skynd dig for guds skyld ned og gør det. Samtidig så prøver vi at ramme 100.000 abonnenter på kanalen her i år. Det vil jeg bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her 24 timers challenge i Legoland. Benjamin, jeg skal også. Hvad skal vi nu? Vi skal ind og prøve dem her. Og vi skal også prøve, at det ikke bliver alt for vildt, fordi der er løver og alt muligt derinde. Ja, og edderkopper og sådan noget. Ja, han blev bange for en edderkopper. Er du bange for edderkopper? Altid. Er vi klar? Vi kører! Det er færdigt, det her. Ja, kan man sætte farten ned? Kan man sætte farten op? Nej, der er du, Simon. Er du bange, Benjamin? Nej. Skal du have et kram? Nej. Hvorfor har du ikke på? Skal man sele på? Ja så, TikTok. Hvad så, TikTok? Hvad så, man? Der har vi David her, Ronny her, Simon her. Let's go. Woo! Benjamin, er du klar? Jeg er så klar. Max klar. Er I andre klar? Vi er Max klar. I er Max klar. Vi skal ind i spøgelseshuset nu. Benjamin, er du bange? Ronny, er du bange? Ja. Vi følger bare efter dig, Benjamin. Du har styr på det, ikke? Det kommer til at gå helt galt, det her. Hvilken vej skal vi? Den der vej. Er det den der vej? Klarer du den, Benjamin? Du bliver fanget! Er vi fanget? Er vi fanget? Jamen. Nej. Det blinker ud. Så er det tilbage igen. Gik Ronny lige ind i noget? Ja, Ronny gik lige ind i den der. Nej, hvad lever han? Hvor er han henne? Ronny! Vi er lige blevet færdige i spøgelseshuset, og Benjamin han tog ikke lige den sidste, men så gik han lige ud og ventede, og så er nu han væk. Nu er Benjamin væk. Ej, vi skal altså lige have fundet om det er altså ikke særlig godt det her. Altså udgangen er lige der, så han skulle bare stå lige her foran. Ej, han må være her i sted. Vi prøver lige at finde ham. 12 seconds later. Vi har fundet ham. Let's go. Hvad så der? Vi fandt dig. Vi fandt mig. Du er blevet væk. Jeg var blevet væk, men nu er jeg her. Nu er du her. Tillykke. Yeah, woo! Nu skal vi videre, Benjamin. Er du klar? Hvad skal du prøve? Kan vi se, hvem der er stærkest? Hvem skal vi prøve det? Nej, David mod mig og mig og Simon. Vi ser lige, hvem der er stærkest. Vi taber ikke. I taber så stort. Nej, det gør vi ikke. Jo, I gør. Nej, taber vi, Benjamin. Nej, vi gør. Nej. I taber mega stort. Vi vinder. Ja, så fandt man så ud af, hvem der vandt. Ja, det var vi lige hurtigt, jo. Ja, I top. Vi var lige hurtigt, jo. Prøv lige at tage den på replay, men jeg kan tydeligt se, at det også der fast op. Hallo, skal vi ikke da til at spise i den, eller hvad? Ja, vi skal op og have frokost nu. Ja. Vi har lige fået noget kaffe. Smager den godt? Ja, vi skal. Skål og tillykke til jer, der er på fødselsdagen. Nu skal vi have noget frokost. Lige præcis. Vi skal afsted. Ja, afsted. Ja, og så stort tillykke. Så er der ja. Simpelthen frokost. Hvad er min han er til salat? Jeg er til salat her. Du har fået nuggets og salat? Ja, jeg har. Det er fordi, du er sund. Jeg er nemlig så sund. Sund og livsstil. Har sund og livsstil. Bare være sund og ja. Være dig selv. Det skal det hele nok gå. Hvad har I fået? En bad boy burger. Ja. Og hvad har du fået? Du har fået burger? Ja, med Lego pommes. Ja, Lego pommes. Prøv at se, der er Lego pommes. Fantastic. Benjamin, han er blevet væk igen. Jeg ved ikke, hvor han er. Han har stjålet min ring også. Jeg havde en ring herfra. Er du så blevet gift med ham, fordi der... Benjamin, han er der. Du har stjålet min ring. Ja, yeah, men og nu er det min, guys. Er det fordi, I er gift? Ja, vi er. Er vi? Ja. Benjamin, hvis man er gift, så skal man kysse. Nej. Nå, okay. Hvad er det, vi skal i gang med, drenge? Vi skal ud og køre. Okay, vi kører nu. Okay, vi tager Flying Eagle lige nu. Ja, ja men nu kommer det til at gå stærkt. Nu går det vildt. Fosser. Åh, oh, nej. Oh. Prøv lige at se dit hår. Er det ikke okay? Prøv at se Simons hår. Ja, det... Damn. Det var en vanvittig tur. Klokken er 14.17, så vi har været her i 4 timer. Lidt over 4 timer. Vi skal simpelthen ud, og så skal vi finde nogle forlystelser. Så lad os bare komme afsted. Prøv lige at se, hvordan de går og holder i hånden. Eller går op ad hinanden. Prøv lige at overveje det her. Er du sikker? Ja, ja. Hvad tror jeg laver? Det kan være, fordi han fryser. Nå, så det var det, du lavede. Du gik bare varmet ham. Hvad er det, vi skal ud i nu? Det ved jeg ikke. Hvad skal vi ud i nu? Kan du se flyvemaskinerne? Nå, er det det, vi skal nu? Vi skal op og flyve. Jeg glæder mig. David, er du klar? Jeg er max klar. Det bliver sindssygt, det her. Hvad med dig, Ronny? Nej. Tør du ikke? Nej, hun siger, at jeg må ikke komme ud igen.
Hvor er vi på vej hen nu? Vi skal ud backstage, eller bagved. Det er backstage, det her. Uh-huh. Hvad sker der bag det hele i Legoland? Boom. Ja, altså det er juletræet, som vi skal op til jul. Det er juletræet. Er 10 meter højt. Wow. Det er højt. Så alle de her sektioner skal sættes om på hinanden. Det er vildt. Jamen det her, vi har alle de Lego-klodser, vi bruger, når vi bygger nye modeller i Legoland. Så ja. Vi prøver at kigge i skufferne og se, om vi kan finde noget spændende. Der er simpelthen bare det hele her. Der er mange forskellige klodser her. Der er virkelig mange. Prøv at se. Altså, der er alle dem her, og så er der i forskellige farver også, for eksempel. Det er bare alle klodser, det her. Det er bare alle klodser, det her. Ja. Der er ting, som vi faktisk har set, som I ikke har set, som vi ikke må vise. Lige præcis. Så vi ved ting, I ikke ved lige nu. Vi ved, hvad der sker i Legoland de næste 10 år. Hvad skal vi nu? Vi skal op i nogle sindssyge forlystelser. Vi skal ind i dem der. Bådene der. Der er både der. Og Benjamin, han skal med. Lige David er gået ind. Han er gået på dametoilettet. David er herinde. Dametoilettet? Ved du? Prøv at se, hvor du har været henne. Det var din skyld. Ah, men altså. Victor! Det skal altså ned lige der. Nej, min bokser. Nej! David, så har vi været inde i den forlystelse. Ja, altså prøv at mærke her, Shadis. Han er gennemblødt. Han er gennemblødt over. Det er min eneste bukser, jeg har med. Ronny, hvad er den? Det er vildt våd. Ja, min er mega våd, men du er også brandvarm. Jeg er mega våd, så jeg tørrer hurtigt. Vi skal prøve sådan noget vand noget igen. Det er fordi Ronny gerne vil. Yes. Ja. Vi skal op i den der. Og det er sådan nogle både. David, hvad skete der lige, da vi var i den før? Jamen, der skete simpelthen det, at vi ikke måtte filme, så det var totalt nederen. Vi blev seriøst bedt om, at vi ikke måtte filme. Over højtaleren. Alle kunne høre det. David. Ja, vi skal ind og slukke branden nu. Vi skal ind og slukke branden. Det bliver altså mega vildt. Brandvarm. Altså, ligesom Benjamin. Og jeg åbner om 3, 2, 1. Ah, let's go! Og det var næsten for nemt. Det var næsten alt for nemt. Prøv at se, de er engang tilbage nu. De er engang tilbage. Prøv at overveje dem. Det er på vej. I kom så på samme måde i sidste plads. Benjamin tog telefonen ud og bare filmede en TikTok i stedet for at pumpe vand. Så vi er i gang med at sprøjte ildebrand her. Det bliver sindssygt. Det er sindssygt. Er vi klar, David? Vi er ready. Er vi klar, Ronny? Det her bliver vildt. Det bliver sindssygt. Oh my god. Det her er altså en af de vildeste. Jeg glæder mig. Er det vildeste? Åh nej. Åh, den er også sindssygt høj. Der er frit fald i den her, David. Nej, hvor sindssygt. Det er Polarexpress. Nej, ikke Polar. Hvad hedder den? Det var Polarexplorer. Polarexplorer er det her. Ja. Hvorfor er det så højt oppe? Ja! Åh, der er langt ned. Okay. Nå, det er slut nu, eller hvad? Ja, nu bliver det allerede. Nå, det var heldigt. Åh, fy her. Er det frit fald, den der? Nej, nu skal det bare se. Nej, hvad er det der? Nu ser vi film. Hvad er det her? Det er sygt. Nice. Åh, jeg er ikke klar på det der. Jeg har aldrig prøvet den før, jo. Så vi bruger den. Det er sindssygt. Klokken den er ved at være. Hvad er klokken? 17 eller sådan noget? Ja, 17 eller sådan noget. Ja, og de har altså lige hoppet ind i den sidste forlystelse. Og jeg vil gerne lige sige, at det er mega fedt at møde jer derude. Ja. Det er vildt fedt, er det ikke det? Jo, det er mega nice. Altså prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet. Skal Benjamin være med i andre videoer? Ja, prøv lige at skrive ned i kommentaren. Like. Skal jeg være med i andre videoer? Smid lige like. Så kommer det til at ske. Klokken er blevet 17:20, og det vil altså sige, at forlystelserne de er lukket. Nej. Og vi går. Jo, det er. Er det? Ja, det er. Og vi står midt her i Legoland. Hvorfor? Med alle de her Lego bygninger. Jamen, de lukker. Er det dig, der har lukket? Har du lukket dem? Ja, og Benjamin er blevet væk for femte gang. Benjamin? Hvad så? Hvorfor er du blevet væk? Du er blevet væk? Ja, det er nemlig fundet. Ja, vi skal simpelthen tage nogle Instagram-billeder nu. Hop ind og følg Instagram. Den står lige her på skærmen. Ja, min Instagram står her. Nej, den står ikke. Bip. Her der står min Instagram lige foran Davids mund. Okay, og så Benjamin står heroppe. Nej, ja. Nå, okay. Nej, den visker vi væk igen. Okay, stakkels Mads, der skal redigere det. Nå, men vi skal altså op på hotellet nu. Ja, så... David er gris nu. Nej, hvorfor skal jeg det? Det skal vi ikke. Kugler. Nej, vi skal op på Lego hotellet nu, og så skal vi have noget aftensmad. Jeg skulle ikke is. Jo, du gør. Vi ses om lidt. Vi er simpelthen kommet ind på hotelværelset, og Ronny han står simpelthen lige ude på toilettet lige nu. Ej, det, nej, vi tager bare lige en roomtour. Benjamin, kan du ikke lave en roomtour? Benjamin, du må ikke kigge. Benjamin! Vi er nået til hotellet, og det er mega fedt at være her. Ja. Ja, fed udsigt, fed sengen, og så kører det hele. Ja, så vi har en seng der, og der er en udsigt der til parken. Der er lidt bord, der er lidt sofa, der er badeværelse derude, toilet der. Super lækkert. Super lækkert, og så filmer du for mig, tak. Og så hoveddøren der, og derinde der sover Benjamin, han sover herinde. Her der har vi simpelthen Benjamins værelse, han bor herinde, der er klodser i loftet. Skal vi tisse på en seng? Nej, vi skal ikke tisse på en seng. Det er rimelig lækre værelser, det må man altså sige. Og nu skal vi ned og have noget aftensmad. Så har vi fået mad. Vi sidder her, og det er super lækkert. Der er vin, der er sodavand, der er lækker buffet. Er vi glade?
max glade. Ja, vi er, mand. Vi er super glade. Der er noget kød, der er lidt salat, der er lidt musling, der er lidt fisk, lidt brød. Jeg har faktisk bare lidt blandet lidt af det hele. Der er pomfritter og nuggets, og så er der noget pizza her. Lidt forskelligt. Ja, jeg er bare blandet. Jeg tager popcorn. Så det vil vi simpelthen få spist. Super lækkert. Så er vi simpelthen kommet tilbage på hotellet. Vi har været nede lige og fået noget mad, og det blev lidt mørkt, og vi har fået en mega lækker udsigt. Men prøv lige at se den her vanvittige udsigt her, der er om natten ud mod Legoland. Den er måske rigtig svær at se, men der er masser af lys og alt muligt, og vi har fået værelset direkte ud mod Legoland. Benjamin, han skal putte sove nu, og vi skal også til at putte sove, så derfor så vil vi simpelthen lige runde af for i dag. Men så starter vi igen i morgen, fordi 24 timer er først slut i morgen. Men fordi det er, vi skal i seng, det er simpelthen fordi, at klokken den er simpelthen været blevet 21. Man kan næsten ikke se det. Man kan næsten ikke se det. 21:59. 3:28 a.m. Okay, alle sammen. Ronny, han ligger og sover nu, og klokken er 3 om natten. Vi pranker Ronny. Prank. Godnat alle sammen. Godmorgen, klokken er 9. Og ja, vi er faktisk siden klokken 7, mand. Men vi er færdige med tallet om et time. Har du været vågen siden klokken 7? Ja. Nå. Kan du høre musikken? Ja. Gik mig en tur i minen. Benjamin, han ligger inde ved siden af og sover, og Chelsea, han er lige derude, men klokken er altså 9, det vil sige, at challengen er slut om en time. Lad os bruge den time fornuftigt. Så drenge, så får vi morgenmad. Det gør vi. Det er super lækkert, der er simpelthen brunch buffet. Klokken er seriøst 10, lige om lidt, jeg lægger, man kan se det. Så det er lige om lidt, at vi har været her i 24 timer, det er rimelig sindssygt. Vi får lige spise noget mad, og så tror jeg lige hurtigt, vi hopper ind i Legoland igen. Det kan godt være, vi lige bliver her lidt mere end 24 timer. Bare lige ser nogle af de sidste ting, og så skal vi altså hjem af bagefter det. Timer er nu gået. Simpelthen, og vi står simpelthen her ved Legoland-skiltet, og vi er 100% done med 24 timers challenge inden i Legoland. Det var hårdt. Det var hårdt. Det var virkelig hårdt, men det var også lidt luksus. Det var det. Vi blev behandlet ret virkelig godt. Luksus. Det var ret godt hotel. Det var det virkelig lækkert. Altså, der var gode forhold. Og det gode YouTuber-forhold. Det var lækkert. Det var lækkert. Morgenmad, aftensmad og frokost, der var det hele. Så det kan klart anbefales, ikke? Det kan klart anbefales, og det kan det bare. Tusind tak fordi du med. Tusind tak til Legoland for at være med til ligesom at gøre det her til en mulighed. Ja, og husk at like og subscribe. Ja, simpelthen, det kunne være super fedt, og så tjek de andre ud, der er link i beskrivelsen. Tusind tak for at du så med. Vi ses i næste video. Hej. Yeah.